Jeg vil nu vise dig det røde tema, og det er jo perfekt her til julen. Det første, jeg viser dig, det er altså den her fine Krista bluse. Den er altså en dejlig strækbar viskose. Den har 3/4 ærmer med elastikkant, og så er der altså også elastikkant hernede i bunden, så man kan sætte blusen, hvor man vil. I samme print har vi selvfølgelig Felina tonikaen. Den har altså mange fine detaljer. Der er blandt andet små læg heroppe ved halsudskæring, 3/4 ærmer, og så er der altså også lommer her fortil. Satina-kjolen har en helt ny kjole her til vinter. Den er altså i det flotteste snit. Jeg gør lige sådan her, så kan I se, hvor meget hvide der er her forneden. Det giver altså virkelig det fineste prinsessesnit. Den har 3/4 ærmer og en rund halsudskæring, ellers sådan altså helt plain og simpel, og selvfølgelig den her dejlige tunge kvalitet. Margrethe-blusen her, den har altså det fine kvalitet her med det her flotte røde touch. Den har ærmer i sort kontrast og igen en skæring hernede. Det som Margrethe især er kendt for er altså den fine halsudskæring heroppe, og så har den altså også et asymmetrisk snit hernede i bunden, som ligesom går ned i et V. Og så har vi Melina. Den har den bløde V-halsudskæring heroppe med en fin kontrastfarve. En god A-facon, 3/4 ærmer, og så er der altså også lommer herude i siderne. Og så har vi altså Bema-kjolen i samme kvalitet. Bema-kjolen er altså en ny her til vinter, har fået den her fine sorte hals, 3/4 ærmer. Og Bema-kjolen er altså i lidt mere lige snit. Der er selvfølgelig stadigvæk god plads heri. Galalaja-kjolen her er altså også en, vi kender. Den er simpelthen i den lækreste kvalitet. Prøv lige at se den her flotte struktur, der er. Den har en super fine V-halsudskæring her med kraven, 3/4 ærmer, og så er der så lommer her fortil. Kjolen er i en smuk A-facon. Sender-cardigan her er altså ny her til vinter. Den er altså også i den her lækre struktur. Den har knapper hernede fortil, lommer, og så har den altså lange ærmer. Damilla tonikaen her har vi altså set før. Den er altså kommet i det her super flotte print med de her røde og grønne toner. Den har en rund halsudskæring med fine små læg her fortil, et langt ærme med småt elastik, og ellers sådan altså bare i en virkelig fin A-facon. Sami-kjolen her har vi altså set før. Virkelig en lækker facon, den har. Den har en fin V-halsudskæring heroppe, 3/4 ærmer, og så er den altså en lidt mere lige facon med en let afrunding hernede i bunden. I samme flotte mønster i den her lækre viskose med jacquardvævning er Fancy Tee selvfølgelig også kommet. Igen den her fine V-halsudskæring, 3/4 ærmer og A-facon. Kittekjolen i rød kan vi altså ikke komme udenom her til vinterkollektionen. Det er altså bare en kjole, som bliver ved med at gå igen og er super populær. Den har lommer hernede fortil. Virkelig en fin facon. Sådan en helt prinsessesnit, som falder super flot på. Steffi-blusen her igen i den samme lækre kvalitet. Den har altså fået nogle fine sorte kontrastdetaljer heroppe ved halsen, og sådan altså bare god sådan til hverdag. En ny style her, Magna, og navnet det siger altså lidt, fordi det er nemlig Margrethe, som vi kender her fra halsudskæring, og Melina, som er kombineret her i en super flot tonika. Igen den her lækre viskose kvalitet med god tyngde i. Lommerne her, 3/4 ærmer, og så selvfølgelig detaljen heroppe ved halsen. Og endnu en Steffi her i den røde kvalitet. Den her gang i den lækre kvalitet. Virkelig lækker struktur, der er på det her stof her. Det er selvfølgelig lækker strækbar viskose jersey. Sorte kontraster, afrundet bund, 3/4 ærmer, Steffi. Rosalina, en style, som du finder igen og igen. Den er simpelthen så fin. Den har en runde hals. Der er lynlås hernede fortil, et asymmetrisk snit og 3/4 ærmer. I samme kvalitet er der altså også Bianco-kjolen. Den har den runde halsudskæring, de sorte detaljer herude i siden, som giver den her virkelig fine figur. 3/4 ærmer, lommer, som du nok lige så her, og så er den altså helt plain her bagpå.